Og nu kommer del 2 af historisk måde at lave film på. Og her har vi så Camilla igen. Ja, goddag. Mit navn, det er Camilla! Og jeg er... Det sagde du altså også sidste gang. Det ligner. Nå, men det er så sæson 2. Og vi skal prøve at gå lidt mere hernede, ikke godt? Ja! Hej da, alle sammen. Ja, snart. Hele filmholdet kommer! Zoom ind. Kom nu, vi skal nå at finde ud af. Det er sten. Det er helt stille. Det er meget underligt. Sjældent sygt. Hvor er det ulækkert. Det er så godt. Det er så styr. Hvad må det? Er det en ilder? Det flugter. Den ting, vi burde fjerne ud. Ja, det står der på den. Hey, stop. Hvad er det? Der! Det er en finger. Nej, hvor er den smuk. Fra hvad? Men den har vi ikke noget at bruge til. Vi skal videre. Stenen her. Den har vi stadigvæk med os. Vi skal have fundet eventyret. Er I med? Nej. Og vi skal bare lige have En øldås. Bier. Okay. Tak. Vi skal have... Camilla. Hey! Det er det ikke! Flyt dit hoved lidt. Jeg zoomer lige ind på den. Se! En sten. Det er en meget sjælden sten. Men nu... Det er da et æg. Det kan enhver at se. Nej, men se så. Her! Hvad er det det? Det er noget spændende, vi har fundet. Spændende. Se! Se den kraftmåde, den har. Det er et meget sjældent syn Det her. ligner en fisk. Det er ikke. Det er noget, vi kan bruge dig til. Og se her, hvad jeg fandt sidste gang. Se, det er en meget sjælden sten. Det betyder en mønt. Det er en meget gammel mønt. Fra rumvæsenens tid. Fra rumvæsenens tid. Da-da-da-dam! Okay, Kenny, du må godt stoppe med det der. Okay, nu finder vi ud af resten, ikke også? Så skal vi ned og opleve det hele store. Rumvæsenernes verden! Da-da-dam! Okay, tak. Kenny, tak. Vi vil Det videre. er Kenny. Husk nu det. Det er filmholdet. Nej, Nede det er lige. Nej, hvad det her godt nok svært for. Wow! Hvad var det? Det er en rumvæsens flaske. Da-da-da-dam! Filmhold. Se! Der! Ja, det var det. Det var flasken. Filmhold. Det var anden. Og det var så anden del, ja. Men den kommer tilbage efter pausen. Fortsætte selvfølgelig efter pausen. Og vi er så herude i naturen. Og Tredje del. Vi er så herude i naturen. Hvad er det, der lugter? For satan. Hvad er det? Jeg skal lige finde ind. Foran, det lugter. Hvor frækt det er det. Nu, sig det. Hallo? Nu er jeg over. Der ligger nogle nøgne mennesker. De ligger sikkert og knaller. Hvor? Nej, det var for sjov. Jeg tænker bare på mig selv. Ej, jeg gætter bare. Det er ikke sådan noget, man siger børneprogram. Det er sådan noget stamme. Det er sådan, jeg igen. Men nu skal vi ind. Nu er det lidt. Hvorfor fanden så går du sådan og vræger med røven? Jeg mener, man er nødt til at bare indsætte. Og så skal du lige til at sige noget igen. Og så er det så til, at vi skal finde ud af. Vi kommer Da-da-dam! Vi optager en film her til skole. Jeg min chok.
Ja. Så går hun deroppe. Se, du vil prøve at kaste en mundkaster. Nå, vent. Sådan. Kast. Og så filmer vi dernede. Wow. Hallo! Og vi er så ved at være slut nu. Der er ligesom... Hvad er det? Jeg så et eller andet. Det er ligesom et hufjer. Wow. Hvad er det? Kan I ikke... Film højt. Hvad er det? Sådan her. Ej, for helvede, det er sjovt. Gør det? Jo, nu må jeg lige det afgørende. Ja. Kom nu. Ja, jeg har så fedt, så skal der hegn der. Hvad er for en regn? Det kommer man sige her, nej. Nej. Det sender visen til din storebror. Hvor er han så henne? Hvor har han så lagt nøglen? Han har lagt det her. Så vi så ikke til den, så kan vi se den indenfor. Så var det, du kan få på mig. Så nu er vi stoppet her, der afgørende. Så vi satte her 2 timer og 41 minutter. Hold kæft, Jan, der satte den. Hvad er det? Film lige lidt herovre. Hvad har vi fundet ud af det? Jo, vi har fået svaret på spørgsmålet. Rumvæsener. Det er musik. Det er bare... Hvad er det? Det er så et rumvæsen. Det var bare en har. Vi har så fundet ud af, at rumvæsener ikke eksisterer. Vi bliver nødt til at sige fra. Vi slutter alle dem. Ja, det er bare vores fantasi. Film igen. Skal Nu finder der er mere spændende. Og vi kan... Jeg tror, jeg begynder at lege med ponyer. De er meget søde. De er gode. Der er seriøst nogle godt af. Jeg skal til det løbe på bagen. Kom nu, Camilla! Så ser jeg hvad. Wow, hvad er det? Hvad er det, Camilla? Det ved jeg ikke. Film det lidt bedre. Det er ret, det er ikke vores.